Hej alle sammen og velkommen til min guide om, hvordan man starter ud med at blive medlem ved Ecos Sims Danmark. Det første man gør, det er, at man går ind på Weebly, som man ser heroppe.com, for at starte sin hjemmeside. Der indtaster man først sit fulde navn, sin e-mail og sit password, og så er man sådan set signed up. Nu gør jeg det, jeg går ind og logger ind på min, som jeg nu har. Når man så har logget ind, så kommer man ind på den her side her, hvor man så trykker Add Site. Så får du muligheden for at ændre en titel på den side, man gerne vil have. Nu laver vi bare en, der hedder Test. Og siger, at det er en personal side. Og siger Continue for at fortsætte. Use a subdomain of weebly.com. Det gør vi, fordi det er det, alle andre gør. Man kan også gå ind og sige Register a new domain, i tilfælde af, at der ikke er nogen, der alligevel har den, man nu selv vælger, ikke? Så siger vi bare Continue. Så kommer du ind på en side, der ser sådan her ud. Og det er faktisk her, at nu laver din hjemmeside. Du har flere forskellige muligheder. Det her det er jo bare en basis. Men du har muligheder for forskellige designs af siden. Der går du op under design. Så kan man selv vælge. Jeg bruger selv den her på Stampegårds side. Den synes jeg er flot. Men der er sådan generelt set et hav af udvalg på en masse, man kan sige, vi gerne vil have. Jeg tænker, at jeg vil gå lidt anderledes, så vi tager en hvid og lyserød lilla-agtig ting, som den her. Den ser lidt anderledes ud. Herefter så går jeg ind under Pages. Og der har jeg min home, som jeg så i stedet for vælger at kalde forside. Vi kan oprette nogle nye ved at trykke på Add Page. Så vælger vi nyheder i stallen. Om os. Og så videre for at få alle de sider, vi nu skal have. Så siger vi Save Settings. Og så har vi dem liggende heroppe. Menuen ligger forskelligt fra design til design, men i den her, der ligger de så oppe i toppen, hvilket jeg synes er fint nok. Og starter på en side i gang med at redigere. Her der har vi så bare et banner, som du kan gå ind og redigere i. Med hensyn til hvilken type du gerne vil have. Om du skal have en tall header, en short header, landing page eller ingen. Og det er egentlig meget smart, hvis man nu gerne vil have et banner til sin side, så kan du vælge, hvordan om den skal være stor eller lille, eller den bare skal være sådan en lille firkantet en, og du så har noget tekst herude. Det er sådan set irrelevant, hvad du vælger der. Du kan også helt og holdent vælge bare at sige no header, og så er den væk. Hjemmesidekonceptet her, det er at drag on place. Du kan gå ind, og så kan du sætte en titel ind her. Så får du noget tekst, hvor du skriver test, for eksempel, bare i det her tilfælde. Du kan sætte paragraph title, så får du en mulighed for at sige en titel. Og så herefter sætte noget tekst ind. Du kan sætte et billede ind, hvor du har et rent billede og ikke noget andet. Så hvis man så trykker på den blå, så får du den her op og uploader et foto, som du nu har liggende på din computer, du gerne vil have ind. Trykker du bare på den grønne her. Og så får du så mulighed for at vælge. Min computer den driller lidt lige nu. Du kan simpelthen også vælge, om du vil have et foto, hvor du får lagt et billede ind, eller hvor du har et billede og en tekst. Så får du igen en overskrift, og du får lidt billedtekst. Du kan også være smart, at du går ind og siger, at vi lægger 2 kolonner ind, så får du op her drag elements here, og så kan du også lægge 2 billeder ind, der ligger på siden af hinanden. Heroppe, hvis du lige holder en mus henover, så har du en mulighed for at vælge, om du vil have 2, 3, 4 eller 5 kolonner.
Det synes jeg er meget smart, fordi så kan du have flere forskellige billeder liggende ved siden af hinanden, hvis du har flere af den samme hest. Går vi lige ind på en anden side for at vise, hvad man ellers kan lave med siden. Du kan sætte en kontaktform ind. Så kan du ændre lidt i det. Så har du navn og e-mail og så en kommentar. Den bliver så sendt direkte til den mail, som du har oprettet hjemmesiden ud fra. Du kan sætte en knap ind, som aktiverer, hvad du nu end har. Hvis du for eksempel har et link, eller en... Så hvis du har lagt et link ind til et eller andet, hvad den nu ellers skal finde, så gør du det på den måde der. Du kan sætte en søgeboks ind. Det kan du så ikke alligevel. Ha! Det er ikke noget jeg selv har brugt. Jo, så kan du gå ind og søge på et eller andet på siden. Du kan også, nu går vi lige ind under om os, for ligesom at vi har det hele samlet. Sæt din egen HTML ind, hvor du så sætter en HTML-kode ind, og det kan være alt mellem himmel og jord, hvis du har lyst til at gøre den lidt mere personlig i din hjemmeside. Så har du også den mulighed. Så man kan se heroppe, er der også en funktion, der hedder Facebook, Twitter, link, et eller andet, jeg ikke lige ved hvad er, og en e-mail. E-mailen kan jeg ikke selv bruge. Jeg har ikke nogen Twitter-profiler, jeg har ikke nogen den der sidste. Men jeg har min Facebook, så det eneste du gør, det er, at du går ind på din egen Facebook-profil, og så linker simpelthen til den, eller hvis du har en gruppe med dit støtteri, så linker du til den, og så ved at man trykker på Facebook-ikonen, så går den direkte til den side. De andre, hvis du ikke har dem, så kan du bare trykke på krydserne, så kan du slette dem. Hvis du til gengæld vil have dem igen, så har du et forholdsvis okay udvalg, hvor du også kan linke direkte til YouTube, Yahoo, Vimeo, RSS, Google+, og you name it. Der er mange muligheder. Og så kan du adde en tekst heroppe og find mig på Facebook, for eksempel, ikke? Generelt så er der rigtig mange muligheder for at ligesom at komme ind i det her. Du kan lave slideshows, også bare noget du dragger ind, hvor du har nogle, hvis du har 10 billeder af den samme hest, jamen så lægger du bare det ind, og så har du den mulighed, så skal du bare lige lægge et foto ind, og så er det. Du kan lægge lyde ind, videoer, alt muligt. Google Maps, hvis du endda skal vise et rutekort af, hvor dit støtteri er placeret. Og så YouTube-videoer. Det vigtigste, når man laver en side, det er faktisk, når du er færdig, eller bare har lavet lidt på den, for ligesom at vise dem, okay, nu har jeg været inde og lave lidt, og jeg har opdateret det, at du trykker på Publish. Når du går ind og siger Publish, så vil du bare sige sådan her, og så vil du gerne have, den hedder test.weebly.com. Det kan vi så ikke, den er taget. Siger vi... Nå. Jamen okay, så siger vi linet.weebly. Linet.weebly.com. Bare for at tage et eksempel. Siger continue. Publishing. Publish anyway. Jeg har til sydenlande brugt nogle Pro-elements. Det kunne jeg godt forestille mig, var den der søgeboks der. Så det er nok ikke så smart at bruge. Oh well, shit happens, som man siger, ikke? Herefter så går vi op og så siger vi så linet.weebly.com. Og så her har vi vores side. Lige prøve at se, om det er søgeboksen, der ikke er der. Ja. Søgeboksen kan I så ikke bruge, kan jeg se. Fordi det kan I så ikke. Det er en pro-version, så der skal man have upgrade, der skal betale for det hele.
Men ellers så har du nogle forskellige muligheder til hjemmesiden. Når man så har lavet hjemmesiden, så går man ind på Katrines hjemmeside, equus-sims-dk.weebly.com, og så siger man kontakt. Her udfylder man så sit navn og sin e-mail. Det er så i det her tilfælde her, det er så test, og det er så bruger min egen e-mail, hvis jeg ved hun hvad det drejer sig om. Og så siger man så hej, og så udfylder man sit navn, sit stuteri, avl, altså de racer man nu avler. Man udfylder link til sin hjemmeside, og man udfylder logo. Eventuelt et link til logo, eller en beskrivelse af, hvor hun kan finde dit logo henne. Alt det i det hele. Sender du bare afsted, siger tak, send dit besked, og whoopty, så har hun modtaget den i en e-mail, og så bliver du registreret inde på siden over medlemmer herinde. Med dit logo, hvis du har et logo. Det er kun mig, der er dårligt til at have sådan noget endnu. Når du har gjort det, så går du ind på equus-sims-dk.forumcity.com. Den skulle gerne ligge inde i gruppen. Så siger du tilmeld herovre i siden. Og jeg er indforstået med disse vilkår, jeg er over 13 år gammel. OK, du udfylder simpelthen siden med brugernavn, e-mail, kode og bekræft. Og indtager så den her lille kodeting her. De her informationer, dem kan du udfylde nogle af. Du har temmelig sikkert en messengeradresse, du har en hjemmeside i form af dit stutteriside. Du kan udfylde beskæftigelse og interesse, eventuelt underskrift, hvis det er det, man er interesseret i. Og så udfylder du hele det her nede og siger udfør selvfølgelig. Når det er gjort, så er du rent faktisk færdig med at registrere dig rundt omkring, og du er nu klar til at fortsætte. Herinde, den kan du altid redigere. Det er bare meget vigtigt, at du går ind og trykker publish hver gang. Publish er den her lille gule orange knap. For hvis du ikke gør det, hvis du laver noget, og du bare lukker siden ned, sådan her, så er det ikke gemt på din test eller på din stutteriside. Så det er hyre vigtigt. Men jeg håber i hvert fald, at den her lille guide på næsten 13 minutter kan hjælpe jer. I har i hvert fald været fantastiske til at lytte. Men i hvert fald så er I meget velkommen til at spørge, hvis I har nogle spørgsmål. Både Katrine og jeg er klar til at svare på spørgsmål i hvert fald. Nok meget lige pt, da Katrine har rimelig travlt. Så, men håber i hvert fald, det kan bruges. Hej hej.